så færdig, hva'? Kom mig! Hvad der? Det er min tårn, det er det mig. Er du min samvittighed? Ja, jeg er din samvittighed. Vi har ikke talt sammen længe. Hvordan går det? Jeg kan ikke klage. Nå, godt. Ja, du. Jeg beder dig fortælle mig. Kan du se noget? Jeg kan se et lys. Et lys? Ja, derovre. Hey, samvittighed. Er jeg død? Ja, jeg kan også se det. Nu får jeg det skidt. Hvad står der på dykkermasken? P. Sherman Wallaby, vej 42, Sydney. Jeg kan huske, hvad der står!